når man får den første mundfuld af cornflakes ind, så har man det skønt sprød, og det knaser, og det er frisk, og det er dejligt. Vi bruger det både som morgenmad og som lidt indimellem måltider. Hvis man ikke har cornflakes, så må man skynde sig op og hente nogen. Det bliver vi i hvert fald nødt til. Cornflakes har en sprødhed, som gør, at det er utroligt frisk og lækkert. Morgenmad er ikke morgenmad uden Kellogg's cornflakes. Du smager ikke som de andre piger. Nej, jeg drikker Classic. Francis Ford Coppola står for instruktionen. Catherine Turner og Nicolas Cage spiller hovedrollerne. Her er filmen Peggy Sue blev gift. GetToNet præsenterer søndagsfilmen på TV3.